Velkommen til Block Labs Breakitude. Jeg er Anso, og i dag står vi på Bryggen med Bboy Egil. Yes. Og det, I skal lære i dag, det er, når man kommer fra toppen af, altså man står op, og så når man skal ned på gulvet og lave en masse ting. Det bruger man rigtig meget break, så det kommer til at blive rigtig nice. Og det andet er et koncept, der hedder threading, og det bliver også super fedt, så prøv at tjekke med her. Knee-drop er en go-down, altså en måde at komme oppefra og ned. I dagens tutorial bliver introduceret med tre versioner af knee-drop. Placer din ene fod i knæhæsen på det andet ben. Det er denne fod, du skal lande på, når du rammer jorden. Sigt diagonalt mod jorden og brug hænderne som støtte, når du lander. Impressive. How you like me now? How you like me now? Basisversionen af knee drop er næste skridt at prøve at gøre det uden hænder. Impressive. How you like me now? How you like me now? How you like me now? Den sidste version af knee drop er lidt sværere. Her gentager du bevægelsen to gange, samtidig med at du drejer omkring dig selv. Næste, vi skal i gang med, er threading. Threading er et koncept, hvor du danner en form med din krop og går igennem. Der findes mange kreative måder at lege med det her koncept på. I dagens tutorial, der kommer jeg til at lære de mest basale bevægelser inden for threading. Placer din underarm i jorden og brug den frie arm til at tage fat i din modsatte fod. Du har nu dannet et space, hvor du kan trække din frie fod igennem. Her har du din basale thread. Samme position med fri foden om for knæhæsen sted. Det vil give dig en mulighed for at komme ind i din thread på en ny måde.
Når du har øvet dig i at threade til begge sider, kan du eksperimentere mere med det og sætte det ind i både phrases og mere dynamiske moves. Der er mange måder at gøre det på, og der er masser af plads til fri leg. Her er en kort kombo, som er god at starte med. Den sidste thread, vi skal lære i dag, er en mere dynamisk version. Til at træne på den her version, er det fedt at være to, så man kan bruge hinanden som støtte. Du skal igennem tre trin for at mestre den her. Tjek det ud. Tak for at kigge med. Nu har jeg lært lidt, både 1-1 og 2-2. Jeg har lært nogle go-downs, jeg har lært alle mulige ting, så nu er det bare at komme udenfor og prøve det af sammen med jeres gode venner. Vi ses næste gang. Tak fordi I så med. Vi ses.